Hej igen. Her er anden video så, hvor vi kommer til at kigge på funktioner, plots og hvordan man laver en regression af noget data for at få en funktionsforskrift ud på den anden side. Jeg har her taget et eksempel. Jeg starter ud med en funktion, den hedder x i anden plus 2x plus 4, hvortil jeg så først gerne vil finde nulpunkter. Og bagefter så vil jeg gerne plotte den og beskrive, hvordan man tegner den i et bestemt interval. Som anden del, der kommer jeg til at kigge på noget data, jeg har, for så at lave en funktionsforskrift og lave en regressionsplot af den bagefter. Vi starter ud med gerne at vil finde nulpunkter. Nulpunkter, det er når jeg har min funktion, den er lige 0. Det er altså der, hvor den skærer vores x-akse. Jeg kommer her til at lede efter, hvad for nogle x'er, der sørger for, at jeg skærer x-aksen. Den siger til mig, at det gør den ikke. I visse tilfælde, der har man jo funktionsforskrifter, der ikke har en løsning. Jeg prøver så at tegne den. Jeg dobbeltklikker, og fordi jeg har defineret min funktion som f af x, jamen så kan jeg bare skrive f af x ind her. Den viser også rigtigt nok, den kommer slet ikke til at skære vores x-akse. Men den kommer til at skære y-aksen, det kan jeg også se herover, det gør den plus 4. Hvis jeg gerne vil tegne den ind for et bestemt interval, så kan man i Inspire nemlig gøre det, at man klikker på de forskellige værdier på x-aksen og på y-aksen, og så angiver man, nu vil jeg gerne bare have den fra 0, så rykker jeg den over, så kan jeg kun se fra 0 og hen til 10. Hvis jeg gerne vil have lidt mere, jeg kan kigge på, jamen så kan jeg faktisk hive i x-aksen, så frem jeg er på min computer. Og så får jeg mere og mere og mere ud her. Hvis jeg også gerne vil have, at den bare går fra 0 på y-aksen op, jamen så kan jeg jo gøre det samme, så kan jeg skrive 0 her, så ser jeg den kun fra 0 og den vej op. Nu rykker jeg den lidt. Det gør man ved at hive uden for akserne og så til siden. Så får jeg lov til at se lidt mere af den her. Jeg kan altså enten klikke her, skrive et tal, eller jeg kan hive på akserne. Okay. Andre muligheder, man kan have, det er, når jeg har trykket på mit grafark herover, så kan jeg tage fat i mine værktøjer. Og her der kan jeg bruge et væld af forskellige muligheder for at enten at tegne, lave tabel, analysere og så videre den vej. En anden god ting at vide, så frem man er på højere niveau, man har matematik A, det er, at der også findes en 3D-graf. Sådan der. Her der får man lov til at se funktioner, der er i flere variable end bare den enkelte. Ja. Jeg tænker, vi måske lige prøver at lave en graf, sådan så I kan se, hvad man også gør, hvis det er, at man har nulpunkter. For den her var en smule uinteressant, den viste, at der ikke var nogen nulpunkter. Jeg tager en x i minus x i anden plus 2x plus 10. Den kommer til at skære her. Der er to punkter, den kommer til at skære. Den rammer y-aksen plus 10. Den kan vi så skrive ind. Den kalder jeg gx, kolon lige med, minus x i anden, plus 2x, plus 10. Herefter så løser jeg igen, solve gx lige 0, x, og så får jeg her to punkter. Hvis det er, at man gerne vil visualisere det også, jamen så er der også redskaber for det. Rykker jeg lige mine to funktionsforskrifter lidt op. I grafark, der kan jeg også trykke på mine værktøjer. Jeg kan trykke Analyze Graph, og så kan jeg trykke Zero, Minimum, Maximum, Intersection og mange flere. Her der vil jeg gerne have Zero. Så jeg trykker først på den, så trykker jeg på min graf, så får jeg nu her, det er sådan en stiplet linje. Den rykker jeg lidt før mit nulpunkt, og så trykker jeg en gang til.
hvorefter jeg så kan se, at der kommer sådan en skravering, en mørklægning af mit område på grafen. Hvis jeg kører lige forbi første punkt, jamen så kommer den til at fortælle mig, hvad punktet er. Her der får jeg det i kommatal. Det kan være, at det er rarere at se end de her eksakte løsninger. Jeg kan også gøre det samme en gang til. 0, tryk på min graf, tryk lidt før mit punkt, og så kører over forbi. Så får jeg det andet punkt her. Så har jeg sådan to løsninger. Den kommer jo til at hedde y. Y-koordinaten kommer til at hedde 0, fordi det er der, hvor den skærer x-aksen. Okay. Ja. Funktioner, hvor at jeg får et datasæt. Nu kommer jeg til at tage sådan et simpelt datasæt. Jeg skriver op først 1 ind, 1 ind, 2 ind, 3 ind, 4 ind, 5 ind, 6 ind. De kommer til at passe med nummeringen af mine kolonner. Mine rækker. Og her der kommer jeg til at vælge sådan de simple muligheder. Jeg tager en, der bare hedder x i anden, så jeg tager 2, sætter det i anden, det hedder 4. 3 sætter det i anden, det er 9. 4 anden, det er 16. Og 25, 36. Så har jeg allerede opbygget mig en funktion, der kommer til at hedde x i anden. Ved bare at sætte alle mine x-koordinater herover i anden. Jeg navngiver hver kolonne. Den ene, den hedder x. Den anden, den hedder y. Og så kan I se, at nu begynder der at dukke sådan nogle punkter op herover i mit statistikark. Jeg kan vælge click to add variable. Så jeg vælger først på det, der normalt er x-aksen, der vælger jeg x. Og på det, der normalt er y-aksen, der vælger jeg y. Og så kan I se, så laver den sådan en pæn anden grads graf ud fra punkterne. Den har ikke lavet grafen endnu, men det skal vi gøre lige om lidt. Så det, man skal gøre her, det er, at for at få sin rekreation, jamen så tager man et felt uden for de to datalinjer, vi har her. Jeg trykker på mine værktøjer. Jeg trykker statistik. Statistical calculations. Hov, jeg kan se. Jeg har lige skal trykke en gang til. Og så her, der kan jeg vælge mellem en stor mængde af forskellige rekreationer. Jeg vil gerne have den, der hedder quadratic. Det er kvadratisk. Det svarer sig til, at jeg har noget, der hedder x i anden. Her der skal jeg så vælge, hvad for en liste af data har jeg, som skal være x. Jamen den hedder bare, der er sådan en apostrof til at starte med, den hedder x. Det med y, jamen det må jo så også være den, der hedder y. Og så til slut hernede, der kan jeg skrive, hvor vil jeg gerne have mine resultater hen. Jeg tror gerne, jeg vil have mine resultater i den, der hedder D. Og så laver jeg sådan en lille kasse. Så ligger den. Starter den med at skrive titel, regressionstype, og så har den koefficienter, og så har den regressionsart, eller regressionsværdi. Okay. Ja. Det er en kvadratisk. Den har sådan en... Nu skal vi se her. Den hedder a gange x i anden plus b gange x plus c. Jamen det passer jo også med sådan en almindelig andengradsligning. Og så fortæller den mig, hvad koefficienterne er. Den er 1, 0 og 0. Det passer også. Så den kommer til at hedde 1 gange x i anden. Det var også det, jeg selv havde tvunget den til at være. Ja, herover, der har du så alle, du har alle dine punkter, og de er skrevet op i forhold til y og x, og x og y. Her, der kan jeg så også lave det samme, der kan jeg sige analyze, og så kan jeg sige regression, og så kan jeg sige, her var det en quadratic. Så giver den mig den ligning, som jeg også har fået herover.
Så man kan både lave regression i dit statistik, dit liste og regneark, og her dine data og statistik. Det var det for nu.